Hej, jeg er Søren fra Til Din Hund. Jeg vil her vise det nye foder, vi har fået fra Wolf. Det er slow cooked foder i 8 forskellige varianter, så alt kødet det bliver bibeholdt, og alle vitaminer og sådan noget bliver bibeholdt. Det er et rigtig godt supplement til din hund, hvis den ikke lige er så sulten, eller man skal bruge den til at få slugt en pille eller noget andet godt, for eksempel til weekenden her. Og nu skal I bare se, hvor lækkert det er. Den her variant her, den er med kylling. Prøv at se her. Lækkert. Spændende, hvad hundene siger til den. Tager vi lige en tester her. Skal nok lige gafle den lidt ud. Ja, det. Lille vil gerne. Lille vil gerne være testperson her. Hvad siger du, Lille? Det er bare guf. Altså, man. Selv kredsende. Ja, mand. Wow. Og det dufter også godt. Ja, det har en rigtig god duft. Ja. Og hvad er det? 95% kød? 95% kød og ingen tilsætningsstoffer. Yes. Find dem på hjemmesiden. Ha' en god dag. Hej.